Når det er godt vejr udenfor, så er det jo oplagt at gå udenfor og lave noget matematik. Og det der faktisk er, det er, der er faktisk en fin trampolin. Og den kan jeg godt lide. Nu skal jeg lige ned igen. Den kan jeg godt lide at hoppe på en gang imellem. Og jeg har fundet ud af, at jeg hopper 3 gange i løbet af 2 sekunder. Så hvor mange hop laver jeg egentlig i alt i løbet af 1 minut? Og hvor mange hop vil jeg lave, hvis jeg fortsat med at hoppe i 1 time? Så har jeg her min datter her. Ja, hun kan også godt. Hun vil også gerne hoppe i både 1 minut og 1 time. Hun hopper bare kun 1 gang, hver gang der er gået 2 sekunder. Så hvor mange hop laver hun i løbet af 1 minut, og hvor mange hop laver hun i løbet af en hel time? Det var det. Så går vi, så fortsætter vi. I min køkkenskab bag mig, så har jeg noget af det aller vigtigste. Slik. Og den her pose her har jeg brug med en masse små miniposer i, som I kan se. Der er der 250 gram i. Og de 250 gram, det har jeg givet 20 kroner for. Og der er 15 poser i alt i den her. Så hvor meget har jeg betalt per pose, hvis det er sådan, jeg har givet 20 kroner for hele den her? Jeg går ud fra, og jeg håber, at det er billigere, end hvis jeg skulle ud og købe hver enkelt lille pose for sig selv. Udover det, så er der jo 250 gram i alt i den her, og der er 15 poser i. Hvor mange gram er der så i hver pose? Det er de to opgaver. Hvad hver pose koster, og hvor mange gram der er i hver pose. Og nu tror jeg faktisk, at jeg vil ned i sofaen og spise slik. Jeg har her en meget, meget svedig udgave af mig, som har været ude at løbe 4 km. Og det kan godt være, at det ikke er særlig hårdt for nogen. Men når man løber i meget høj varme, så er det faktisk temmelig hårdt. Men på sådan en løbetur, der forbrænder jeg 232 kalorier på 4 km. Hvor meget vil det så svare til, at jeg forbrænder på 1 km? Hvis det er, at jeg forbrænder 232 kalorier på 4 km. Og som tillægsspørgsmål, hvis jeg så forbrænder det samme antal på en 10 km løbetur, hvor mange kalorier har jeg så forbrændt på sådan en tur? Som tillægsspørgsmål går det på, hvor mange kalorier skal man cirka indtage om dagen som en voksen mand, altså som mig. Og et ekstra tillægsspørgsmål. Ud fra at I har regnet, hvor meget jeg vil forbrænde på en 10 km løbetur, hvor mange almindelige Mars kan jeg så spise, før det egentlig går i sig selv igen? Det var de spørgsmål til den opgave her. Jeg har en opgave mere her, og den går på, at jeg er ved at handle. Og når jeg er ude at handle, så vil jeg gerne prøve om prisen og sørge for, at jeg ikke skal betale fuld pris. Og så har jeg simpelthen formået at få 20% i rabat på alle mine varer. Nu er det jo bare en tænkt opgave, men jeg vil virkelig gerne, at man kunne forhandle om alle varer. Så vi går ud fra, at jeg har fået de her 20% på alle mine varer. Og fordi jeg fik 20% rabat, så betalte jeg kun 864 kroner. Og de 864 kroner, det var med rabat. Men hvis nu jeg ikke var så god til at forhandle om de her priser her, hvad ville det hele beløb så have været, som jeg skulle betale for mine varer? Det er bare den her ene opgave, der er i den her opgave. Når man går i skole i den danske folkeskole, så går man forholdsvis meget i skole. Og det betyder, at man i 0., 1., 2. og 3. klasse går i skole 30 timer i ugen. I 4., 5. og 6. klasse går man i skole 33 timer i ugen. Og i 7., 8. og 9. klasse går man i skole 35 timer i ugen. Hvor mange timer svarer det egentlig til, hvis det er, at man sådan set går i skole 200 dage om året? Altså 40 hele uger om året går man i skole.
Hvor mange timer svarer det til igennem de der lange skolegange, man nu har? Og det antal timer, hvad svarer det egentlig til i dag? Det er de to små opgaver, der er i den opgave her.